Hej sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi reagere på Mr. Utrolig. Så lad os lige prøve her. Start. Hej alle sammen. Jeg er Mr. Utrolig, og i dag tager vi et kig på de vildeste optiske illusioner, der snyder din hjerne. Så sæt dig godt til rette og vær klar på at blive imponeret. Husk at subscribe og like, og lad os bare komme i gang. Og gør det ved mig her. Like og subscribe til mig. mig. I dag er denne. Her ser du nogle togskinner med 2 gule streger. What? Når man først ser billedet, vil man mene, at stregen her er længere end den anden. Men i virkeligheden er de faktisk præcis lige lange. Det skyldes, at togskinnerne bliver tættere og tættere, da de forsvinder i horisonten. Og derfor ser denne streg længere ud end den anden. Den næste illusion... Vidste I det? For det vidste jeg ikke. Er meget mærkelig. Her er et billede af en dame. Men billedet er negativt. Det betyder altså, at farverne er omvendte. Men din hjerne kan rent faktisk farve billedet i de normale farver. Og her er hvordan. Så hvad du skal gøre er: stir på de 3 pletter i midten af damens ansigt i omkring 30 sekunder til 1 minut. Derefter vend øjeblikkeligt dit blik mod det andet billede og kig på det sorte kryds. Blink derefter hurtigt flere gange. Jeg sætter en timer på 30 sekunder lige om lidt, så følg instruktionerne og vær klar. I skal kigge på de der 3 prikker der. I midten af hendes øje. Eller her. Den skal I stirre på i 30 sekunder. Så skal I kigge på krydset. Så skulle der komme et billede af hende damen med farver. Og så skal I bagefter blinke rigtig mange gange. Okay? På at blive mindblown. Wow, det var vildt, ikke? Hvis det virkede rigtigt, så burde du have kunne se et efterbillede af damen i farver. Så I da? Den næste illusion er meget underlig. Her er et billede af nogle berømte mennesker. De ser selvfølgelig meget pæne og godt ud, som berømte mennesker gør. Men hvis du kigger på krydset i midten, bliver de pludselig meget grimme og underlige. De ligner lidt aliens. Så kig på krydset, og så sætter jeg illusionen i gang. Fuck for de grimme. Okay, det er det ikke. Det virkede ikke. Skriv nu ikke i kommentaren, hvis det virkede for jer. Det virker ikke for mig. Super underligt, ikke? Der har ikke været nogen som helst videnskabelig forklaring på denne illusion. Det virkede ikke. Og det er bare et bevis på, at vores hjerner nogle gange kan være helt fjollet. Den næste illusion ser sådan ud. Dette er What the fuck, det bevæger sig. Men faktisk et helt normalt billede. For mig Hvis du er ikke det tror en mig, firkant. kan du selv pause videoen. Jeg prøver lige hurtigt at pause. Det bevæger sig. What the fuck? What the? Kunne I se det? Som om, at billedet bevæger og ruller. Man kan jo ikke se, at det bevæger sig. Jo, hvad? Er den der slangeting? Rundt på alle mulige måder. Og hvis du fokuserer på en af de blå cirkler, så stopper det den hele lige med der at også bevæge en sig. anden en, der er sådan med en eller nogle slanger, som også bevæger sig. What? Her er den næste illusion. Det er din mobil, så billedet vender rigtigt. Hvad du ser er ikke mere 3 normale damer, men mere 3 mærkelige mennesker. Dette skyldes, at hjernen normalt kan se, at et ansigt ser unormalt ud. Men når ansigtet bliver vendt på hovedet, mister hjernen egenskaben til at se underlige. Derfor ser disse 3 damer helt normale ud, når de vender på hovedet. Her er et spørgsmål til dig. Hvad ser du på skærmen lige nu? Ser du en spiral eller en masse cirkler? Har du svaret? Godt. De fleste mennesker, der ser dette billede, kan sige, at det er en spiral lavet af masse firkanter. Men dette passer ikke. Firkanterne er faktisk i helt normale cirkler, som ikke berører hinanden på nogen måder. Det kan være helt frustrerende at prøve at finde cirklerne uden hjælp, og derfor kaldes denne illusion også for hovedpinesillusionen. Den næste illusion er dette mønster. Lige om lidt starter jeg videoen, Sådan der, jeg hader at blive til at svømme over hovedet af det.
i 20 sekunder. Når jeg siger til, så skal du kigge rundt. I skal kigge ind i midten af det der. Ind i midten. Hvad du I så 20 kommer sekunder. til at se, Men ikke nu. helt fantastisk. Parat? Kig på midten af mønstret, og så starter jeg videoen. Nu. Kig så rundt i rummet, du befinder dig i. Nej. Fuck. Mine øjne. Her ser du en masse lilla eller lyserøde prikker i en cirkel. Og i et kørende mønster, så forsvinder de og kommer tilbage. Hvad du skal gøre, er, at du skal kigge i midten på det sorte kryds. Læg mærke til, hvad der sker med de blinkende felter. Som du nok kan se, så bliver de tomme felter nu grønne i stedet for grå. Og hvis du kigger tilbage på de tomme felter uden at kigge på krydset, så begynder de langsomt at blive grå igen. What? Og så lader. Det første du tænker på, når du ser dette billede, er nok Pac-Man. Men det er en meget utrolig illusion og en af mine personlige favoritter. Hvad du skal gøre er, at du skal blive ved med at kigge på den grønne prik i midten af billedet. Efter kort tid begynder de gule prikker tilfældigvis at forsvinde og dukke op igen. Kig ind i den grønne der. Skulle det gule sådan forsvinde? Du er helt syg. Hvad ser du på dette billede? Et hul i en betonblok eller en pyramide oven på blokken? Et hul. Der er et hul. Denne illusion er nok en af de mest populære og kendte illusioner, der findes derude. Her ser du en video af en dame, der drejer rundt. Men hvilken vej drejer hun? Drejer hun med uret, eller drejer hun mod uret? Forskellige folk ser forskellige ting. Personligt ser jeg hende som om, at hun drejer med uret, hvilket de fleste folk også gør. Men hvad ser du? Skriv ned i kommentarerne, hvilken vej den her vej. Den næste illusion befinder sig i dette billede. Kan du finde den? What? Hvad er det? Som mange af jer nok har opdaget, er der en underlig ting hernede på gulvet foran de to mænd. Dette er et skelethoved, men forvrænget på en sær måde. Drej dit skærm og kig på billedet fra højre side af, og så ser du et 3D skelethoved. Nej, det gør jeg ikke. Her ser det sørme ud som om, at folkene på dette sted trænger sig til at få et nyt gulv. Eller måske ikke. Dette gulv er nemlig blevet lavet af 3D-kunstnere, som har malet det på sådan en måde, at det ligner, at gulvet bøjer og buler på alle mulige måder. Selvom det er en illusion, så vil jeg stadigvæk være forsigtigt, når jeg går over dette gulv. Der er 16 cirkler i dette billede. Kan du finde dem alle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jeg fandt dem alle! Jeg er sej. Kunne I finde den? Der er en klassiker, som I nok alle kender. Men den er så god, at jeg var nødt til at inkludere den. Nemlig de bevægende slanger. Nej, dette er heller ikke en video eller gif, men et helt normalt stille billede. Husk at subscribe og like. Det drejer jo bare rundt. Jeg kan ikke se noget. Kan du ikke? Det var den, jeg talte om. Ja, den drejer rundt. Det var den, jeg talte om før, der hvor jeg bevæger sig. Ja, det er så. Den drejer rundt. What the? Jeg gider ikke en masse slanger. Din hjerne får cirklerne til at dreje rundt, indtil du kigger på dem. For så holder de nemlig op lige så hurtigt, som de havde begyndt. Hvad ser du på dette billede? Personer, der har det sjovt med deres kat, eller to ansigter, der stiger på hinanden. I denne besynderlige illusion ser det ud som om, at hele rummet drejer sig rundt om søjlen, selvom den faktisk ikke gør det overhovedet. Det er imponerende, hvordan din hjerne kan skabe sine egne bevægelser, og få det til at se virkeligt ud, selvom det rent faktisk ikke er det. Dette billede er også fascinerende. Vi ser halvdelen af en mand. Eller gør vi? Ser vi i virkeligheden siden af en mand?
Hvad synes du, der ser mest rigtigt ud? Halvhoved. Dette billede ligner, at det er falsk og blevet lavet i Photoshop. Men hvad nu, hvis jeg sagde, at det var Nej! Dette sted findes i virkeligheden. Det er løgn, Og nej. et stort stykke stof eller papir eksisterer. Dette er nemlig en skulptur i New Zealand. De sorte linjer og skygger får denne skulptur til at ligne en ting, der kommer direkte fra en tegnefilm. Kom herom med at høre nu. Men det var alle de utrolige illusioner, jeg vil vise jer i dag. Jeg håber, at I er blevet imponeret, og hvis I var, så husk at like videoen. Like og subscribe til min nye kanal. Og selvfølgelig her Mester Høvernød her, han vil være med. Han vil være med i alle de videoer, der kommer. Alle de videoer, der kommer. I hvert fald her i juletiden, ikke? Mhm. Niklas, kan du lige sige, at jeg skal subscribe til ham, der Mester Utrolig? Like og subscribe til Mester Utrolig. Like og subscribe til Niklas. Ja, det er Så bliver jeg rigtig glad.